Bika er en dansk virksomhed, som leverer kvalitetsaffaldssorteringsløsninger. Vi har en ambition om at være jeres valgte partner i måden, som I kan tappe ind i hele den tanke og bevægelse, der er i dag omkring en bæredygtig verden. Vi er også meget bevidste om, at virksomheder har mange valg og mange prioriteter, og nogle gange er det budgetterne, som afgør, hvilke valg og beslutninger vi har mulighed for at tage. Derfor har vi i Bika udviklet et helt nyt finansieringskoncept, som vi kalder Bika Lease. Det vil give jer muligheden for, at i stedet for at lave det som en investering og tage det over driften, og som eksemplet her viser, jamen så kan man faktisk få for 50.000 kroner produkter til 26 kroner om dagen. Det synes vi er en ansvarlig måde, så vi fortsat kan alle sammen blive ved med at understøtte den verden, som vi skal være en del af, til fordel for os nu, men også for de børnebørn, som kommer. Så ring, hvis Bika Lease er noget, der kunne være interessant for netop din virksomhed.